sjætterne og fat i ulven, så det ender på verden, som vi kender den. Jeg bliver nødt til at fange og linke den ulv. Alle krigere må sætte sin beredskab. Valhalla har aldrig stået svagere. Det endelige opgør mellem guder og jætter er på vej. En menneskepige. Fortæl mig, hvem du er og hvad du laver her. Pas på! Din skæbne. Valhalla må stå sammen.